vi i glade familiekorer. Både min mand og mig, og Karl Johan og Kai, Grete og Lis og lillebror. Hver dag var som en tur i skoven, indtil vi fik et skud fra vognen. Og skuddet faldt den dag, da vi partout skulle have en vogn. Før vi fik bil, var vi alle lutter lavkage smil. Men nu går vi og spætter med dørene og hænder med ørerne som en grædepil. Det er egentlig mærkeligt nok, at en lille rusten halvgammel rock, den kan tage hele hytten af familierammen og få os alle sammen til at gå amok. Jeg var fiks og nobel, nu er jeg snart klædt af. Og husk, den lille åbel skal først have, hvad den skal have. Det er godt gjort, før vi fik bil, fik jeg af og til et stykke tekstil. Nu er det helt skægt med stoffet til klæderne. Der er kun til sagerne i den rønne bil. Bil! Nu skal han også have sandheden og vide, hvad Gud han skal. For ved I hvad? Nu har jeg lige haft fødselsdag. Men der var ikke noget af. Man skulle have været en bil, bare den har kørt en mil, så var der altid noget af. Men den er skyld i meget mere. Nemlig, at vi må konstatere, at børnene får dårlige eksamenskarakterer. For før vi fik bil, hjalp min mand de små med regning og stil. Men nu tager bilen hele min mands forstand, så nu bliver Karl Johan aldrig doktorbil. Sagde de damefrisører, lad nu gå pengene til et udstødningsrør. Eller også til gummi i ved dørene, skidt med frisørerne, bare bilen kører. Alder hen er skylde, alder krølle hår, men skærmene bliver krølles. Det er altid bilen, der får. Det er godt gjort, siden vi fik bil, har jeg mistet hele min sexabil. Det er fordi alle pengene til skønhedsplejen kører ud på landevejen i den rådende bil. Det er bil. Nu skal han også have sandheden at vide, det ved Gud han skal. For ved I hvad? Hver kilometer, der bliver kørt, tager faktisk noget af humøret. Livet på landevejen stjæler jo andestegn, der skulle have glæde spise rørt. Det, der i vores gode tid lige satte prækken over i, det må vi undvære nu til fordel for karosseri. Før vi fik bil, fik vi bøffer i den helt store stil. Men så knap der en aksel i sølerøget, så fik vi øllebrød resten af dagen. Og før i tiden fik vi vin, nu får vognen 20 liter benzin. Og den lider konstant, der er en som tørst, og den skal slukkes først. Vi er ren til grin. Men det værst er manden, ham min gode Emil. Han er blevet en ganske anden. Den vogn har gjort ham senil. Og ser de, før vi fik bil, og der er jeg til et liv i, Emil. Men nu er jeg sgu ligesom den gamle bruk, nærmest jeg beder jo nok af den rønne bil. Nu skal jeg også have sandheden at vide, for ærligt talt, nu kan de selv høre. Hver dag må man være forberedt på, hvad der nu kan være sket. Ryger der en ledning af, at man bliver sgu hedning af at være mor til en karret. Nu er jeg ved at køre træt, ligesom en gammel rumraket. Jeg trænger til en småhed, men jeg har ikke en cigaret. Før vi fik bil, kunne jeg ryge, når jeg tog meget hvil. Men så blev cigaretterne mindre, da vores cylindre kunne have slevet ventil. Og da vi så skulle have dæk, blev jeg nødt til at gå over til sjek. Og den er jeg så småt ved at stryge, så nu må jeg ryge af vores havehæk. Denne bil er roden til alt ondt hos os. Nu håber jeg på foden, for vi har købt den på plads. Giv han væk, tag denne bil, bare fjerne den fra vores domsil. Og hvis ikke, så giv den med brænde, for det ville tænde et stort og